Klokken er halv 7 om morgenen. Vi står udenfor en... Alt for tidligt. What do you call a dancer? The thrill. Vi skal lige hente dig. Og posten kommer ud nu, posten. Alle posterne kommer ud. Postmand flere. Det dørmand, han tror fræk. Du er med på Godmorgen Danmark. TV3. Hvad vil I sige til den Tasse Krone? Hvad siger du til det, Tasse? Bettingfield. Med Bettingfield. Lad os lige se, hvad der sker inde i Godmorgen Danmark. Vi har gang i studiet. Der er gang i Godmorgen Danmark. Hallo? Det er studiet i Godmorgen Her i Godmorgen Danmark bliver filmet. Lad os gå ind og styre det. Så fyrer vi den lige af i den sidste stund. Lad os lige gå ud for at se, at vi får det. Godmorgen Danmark. Det er Godmorgen Danmark. Jonathan. Det er livsfarligt, mand. Det er livsfarligt, de der dørmænd, de er efter en. 100.000 bise med Palle. Palle, er du frisk? Nogenlunde. Hvad fanden er jo filosofi derovre, mand? Hvem er det? Prøv at... Der er en krav. Vi skal lige filme. Vi filmer lige månen. Fuck. Der er fandme skraldevand. Skraldevognen, Palle. Der kommer skraldevognen ud. Klokken er her med. Slå halv 8 om morgenen.
Og vi... Hvor er det stille. Vi skal stadig have falafel, mand. Kebab. Ja, ingenting, mand. Ej, men jeg giver en for et kebab. Hvornår åbner Barresso? Barresso på event. Barney. Barney. Bare du var med. Ja, jeg er ikke